henne i? Nej, det gør du også, fordi det er dig, der lægger den på, når den er klar. Ja! Så kommer I bare herned og kigger alle sammen. Okay, stik! Så har vi sådan noget gammel t-shirt her, der er halvbrændt. Så har vi ligger her. Så har vi sådan en flintsten her. Så kan I se, hvor vi har den henne. Vi har kanten der. Så lægger vi den heroppe. Nogle af den der, Mads. Ja, far. Og så skulle vi gerne kontrollere det her. Blomster. Så er der glød i den der. Kan I se, nu gløder den. Ja, og så sætter Og så skal man have det hernede i, og så puster Mads lidt. Så puster du mere. Og så vender du den rundt. Det er rigtig spændende. Lægger du den herinde over. Jeg gør. Ja, så læg den herinde over, og så vender den rundt sådan der. Sådan der. Så tager Og så Niklas og dig, I lægger lige pinde på her. Ja. Forsigtigt, Niklas. Ja. Jeg gør sådan. Der er lidt skønt, jeg er lidt ved at få mig pinde på der. Okay, bare skynd dig. Forsigtigt, men... Ja. Ikke forsigtigt. Bare tag på. Og så den anden side. Ja, også den anden side. Lidt her. Sådan der. Og så putter vi hele det her på. Ja, sådan der. Og så kan I bare lige gå op og sætte jer nu, og så nyde bålet, der brænder. Så er det det.